Slægtsforskning anses af de fleste som en lidt tør og kedelig fornøjelse. Men det er det absolut ikke her i Lisa Håkessens nyeste krimi, Gæld til djævlen. Her mixer hun krimi, overtro, slægtsforskning og humor i en topunderholdende blanding. Hovedpersonen hedder Riley, hun er bibliotekar, og hun arbejder sammen med sin bedste veninde Ylva. Ylva er desværre syg, hun ligger på psykiatrisk afdeling og er helt psykotisk. Lægerne mener, at det hænger sammen med, at hun mistede sin mand for nylig. Men Riley, hun er ikke sikker. For op til, at Ylva hun blev syg, der mødtes hun med sådan en lille sær mand på biblioteket. Og samme dag, som Ylva blev syg, stoppede besøgene fuldstændig, og de har ikke set den lille mand siden. Sammen med sin anden kollega, Solvej med skilningen, der forsøger Ylva nu at finde frem til, hvem den lille mand var. Og de finder ud af, at han hedder Lasse Lego, og at han bor oppe på fjellet sammen med sine søstre. Men han er også psykotisk. Så hvad er det for en hemmelighed, som Ylva og Lasse de har fundet frem til? Riley hun forsøger i hvert fald at klare opgaven og finde ud af, hvad det er, og hjælpe sin veninde. Men det bringer hende ud på noget af en voldsom tur i vinternattens Sverige. Gæld til djævlen er en rigtig spændende historie. Den er ikke bloddryppende action, men den kører top spændende hele vejen igennem alligevel. Lisa Håkessen skriver, så siden er nærmest vender sig selv, og hun formår at skabe den her følelse af isolation oppe på fjellet i den mørke svenske vinter. Det er fremragende gjort. Samtidig så er Riley en hovedperson, man ikke kan anden holde af. Hun er sådan lidt for tyk og lidt for kikset, og det skaber altså lidt humor inde i historien. Gæld til djævlen er bind 2 i serien om Riley, og jeg glæder mig rigtig meget til at læse bind 3, som efter sigende skulle være undervejs. Men indtil da, hvis I andre ikke kender Lisa Håkessen, så skynd jer at kaste over Gæld til djævlen, og måske også den første, hendes blodrøgne.